Hvad så der? Det er mig, Skorstorten.dk her, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg spille Wingman med min lillebror, som I nok har set på titlen. Og grunden til, at jeg spiller Wingman med ham, det er, at jeg bare spiller CSGO, så virker min mikrofon ikke in-game, så jeg vil gerne snakke med en over Discord. Og det var bare lige ham, jeg valgte. Og så skal jeg lige sige, at lige nu, der har jeg optaget til og med episode 10 i Farming Simulator, og lige nu hvor jeg optager det, så er det kun episode 4, der er live, og på den var der en, der skrev, om jeg ikke ville spille CSGO, så det har jeg gjort i dag. Og der er i hvert fald 6 episoder Farming Simulator på vej til jer, og jeg skal nok huske at optage noget andet også. Men med det sagt, så håber jeg, at I nyder videoen. Nå, men så sidder vi simpelthen her og er i gang med at queue med min lillebror, som er hele imponerende Silver 1. Det var da godt nok. Det må jeg godt sige. Det må jeg godt nok sige. Jeg er meget dygtig. Ja. Selvfølgelig er du det. Er det ikke, fordi jeg aldrig spiller det? Nej, nej. Du har jo arvet mine skills. Ej, det er ikke fordi... Ej, det er ikke. Ej, det er ikke fordi, jeg har... 111 wins i Wingman, men Nå. Jeg tænker bare, at vi ses, når vi kommer ind i en kamp. Men er det egentlig ikke også CSGO, der har lavet Faceit? Nej. De er level 2 og 4. Kæft, mand. Nogle bots. Sikke nogle bots. Åh, vi skal lige kigge på Faceit. Det her, det er sådan nogle, der sidder med rollhack, eller hvad? Nej, det er sådan nogle bots, der bare... de har ikke nogen hjerner, siger de. Kom, du pusher bare med mig. Du skal over mod Popcorn. Du skal over og se E-box. Vi skubber op. Over mod Popcorn? E-box. Jeg har en ven, der hedder Popcorn. Vi skal over til E-box her. En ud, Olof. En død. En sandwich. Vi har bum. Bare lad være med at pushe mig, far. Ja, du er så ikke ham, der pusher mig. Jeg vil have sandwich og ham. Wow, jeg er godt nok dårlig, mand. Jeg har skudt kun 100 bots i fucking... en bots, mand. Og så bare spille Farming Simulator i 2 timer, inden jeg kommer ind i det her. Jeg kommer bare iskold ind, men bare vent map 2, ikke også? Der er det one taps, og der er det 75% headshot. Med mindre jeg kommer på orben ret hurtigt. Jeg plejer sådan at sige, når jeg varmer op, så tager jeg 10 med hver en gun. Og de guns, man har i krøb. Okay, Popdog, det er der, han ved døren. Ja, så er han Popdog. Ja, han er ude i E-box. Han er ude af Popdog, han er E-box. You know? Sidste måske Olof. Sidste Olof. Nice. En T-con også. En E-box. En E-box. E-box står. Tak. Olof har det jo ikke ham. Jeg tror det er Olof her. Der. Han var grøn. Okay. Hold Jam. Kæft, han blev. Hold kæft, de sidder tryhard og wingman, de har rent faktisk hold. Okay, så er det fint, så må jeg godt. Så må jeg godt tryhard. Har de et hold? Ja, de sidder tryhard og wingman, de har et hold, så må jeg godt tryhard mod dem også. En T-con. T-con dog. Halv HP. Pop. Ah, for satan. Nu skal jeg virkelig kun dø. Jeg kan godt mærke, at der blev helt stille hen ved dig. Det var et godt forsøg. Fløj. En pop. Og en e-box. En pop dog, eller e-box. Ej, T-con død. Sidste pop. E-box. Et eller andet. Side. Side? Fuck, mand. Altså, hvad fanden har han, laver han? Sidste ukendt. E-box. Nej. Bare lad være med at købe noget anden runde. Hvis du endelig vil, så skal du force. Eller så skal du bare købe ingenting. Altså, der er ikke nogen grund til at købe armor med Glock. Du mangler armor, Bjørn.
Du mangler armor. Gå tilbage i køen. Nå ja, så det er så vigtigt. Nå, ja. Det er det sgu da. Sidst er jeg garanteret E-box. E-box pusher! Okay, man. E-box. Bomb train. Han er på side. Nice. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg lige failed den smoke der sidste runde. Oh, en pusher. En neighbor. Ah, okay. Fair nok. Han burde være low. Nice. Flasher lige i kon. Sidste kasse var oppe i tårnet. Ja, og jeg smoker den sædvanlige smoke. Nu du overtager lige. Han er der nu. Ja, prøv at kigge her. Køb dem. Nå, du køber ikke en granat. Prøv at kigge, jeg kan allerede mærke med det samme, de rusher dobbelt op. Nej, de rusher dobbelt op. Så 3, 2, 1, grib. Nej, de greb ikke. Det er bumpen, så den er plantet lige om 2 sekunder. Den anden er højst sandsynligt dobbelt op. Nede hit før. Hvad laver du? Sådan helt legit. Du kan bare... Nej, men de andre, altså de flyver jo rundt som et eller andet flok tosser. Han er ramt. Single door. Du skal bare ramme ham en gang. Nice. Double. Du skal ikke gå med mig. Han står bag boks. Ja! Single, han er død om lige om 3, 2, 1. Ah, en dobbelt! Pusher mig ved, hvor jeg er, åbenbart. Ja. Altså, han havde jo intet liv, han blev ramt af en granat lige i smasken. Jeg skal min deal for en, der var grimmere. Det var dumt. Jeg tager den der. Du spiller så den her runde. En ude. Det er den okay, jeg prøver ikke engang at gøre noget. Det er sygt nok. Det er noget... Altså, jeg spiller på ham den ene, og så bagefter kommer ham den anden ud. Ja. De er gode. Det er ikke fordi, når der er en anden, der bliver spredt, så går man jo. Prøv at kigge her. Skal du lige se Lestrat her?
Jeg nader dobbelt dig. Du rusher ud dobbelt dig med bomben. Du tager al opmærksomheden, og så kommer jeg single. Ja, værsgo. Fyr, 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 fyr. Løb, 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 løb. Udskyd dem, udskyd. En ram, det er en ram. Så fast i box. Amen. 76 og 17 i 2. Altså, min Glock, den er useless. Ah, jeg bliver... Ah, jeg bliver hit. Jeg så ikke, hvorfor. Nej, en flok bots. Jeg tror, jeg bruger på kontaktlinser. Jeg så lige, du dræbte dem alle uden nogle problemer. Ja, det er altså bare en stor flok bots, det der. Så det er ikke noget problem. Skal jeg bare køre? Ej, okay. Ej, det får jeg heller ikke lov til. Nej, du får ikke lov til at skille nogen. Øj, han er hit. Han er hit, du. Du. Siger han, han er level 10? Nej, han spurgte, om jeg var level 10. Jeg har desværre kun level 7, men altså... Jeg kan sagtens følge med mod level 10. Ej, så tager du ham bare. Jeg dinger ham. Sorry, jeg dinger ham også. Det kan du ikke med en AK. Ej, jeg ramte ham. Undskyld, sorry. Jeg tror, men jeg går ikke for plant. Jeg synes, det sidder kugle ude bare plant. Har du ikke smoke? One tap. AF. Play for win. En golden over 5 mod en silver 1. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og jeg håber, vi ses i min næste video. Hej hej.